Står der mangler billige og sikre FIFA 15 coins, så tjek efifaultimatecoins.com ud. Der er link nede i beskrivelsen. Det vil jeg helt gerne. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til episode 2 af min serie, af min karriere, eller med min relativistisk karriereserie her, som der altså er rigtig, rigtig, rigtig mange af jer, der har taget godt imod, og I har givet mig god support på serien, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Så vi starter serien ud med her at få lejet vores unge venstreback ud, den som vi ikke kommer til at bruge, og så får vi altså også et afslag på vores tilbud på Yusuf Poulsen her. Kun 1 million bød vi, og det er selvfølgelig ikke nok. Så i stedet går vi altså ind og byder 2 millioner, og så sender vi faktisk vores tredje angreb er stød her, som jeg faktisk overhovedet ikke regner med, at vi kommer til at bruge. Ranella der. Og ser, hvad de siger til det tilbud. Så ja, så går vi altså ind i første kamp her, I kan se, vores holdopstilling er således. Ndumbo kommer ind og får en debut der. Sidst du kommer ind. Rukavicja og Munir kommer også ind der. Ellers ser holdet ganske stille og roligt ud. Og det er altså vores anden venskabskamp i preseason her. Og den ender altså 1-1. Sergio Rodriguez var sådan set midt for scoret der. Så det er selvfølgelig rigtig dejligt at se. Så ja, stille og roligt. Ikke nogen skader noget som helst, og det er bare perfekt. Så får vi altså et afslag på vores tilbud på Patrick Roberts, som jeg havde sendt i sidste episode her. Vi har altså sendt et bud på, 725.000 der. Og så tænker jeg, altså det er jo langt fra sikkert, at vi får ham, og det er jo helt vildt mange penge, vi skal af med for ham, der jeg kan se 3-2, eller 3,2 til 5,2 mil for ham. Så jeg tænker, okay, vi prøver bare lige hurtigt for sjov at sende et bud på 1,725 det her sted. Og så må vi se, hvad de siger til det. Så Yusuf Poulsen her, de siger, at de vil gerne have, de er faktisk interesseret i den spiller. De er interesseret i den spiller, vi tilbyder, men de vil gerne have 2,4 mil oveni, i stedet for kun 2 mil. Så det er selvfølgelig fint nok. Det ser jo meget fornuftigt ud, så derfor vælger vi så bare at gå ind og give de sidste 400.000 der, som vi spørger efter. Og så sender vi altså tilbuddet afsted. Så ja, så skal vi have sådan en næste kamp her, og således ser holdopstillingen ud her. Det er altså vores tredje og sidste venskabskamp her. Vi kan se vores tredje angriber, Julie der. Ranella kommer også ind her. Det var ham, vi så har sat med i tilbuddet på Yusuf Poulsen. Så ja, men vi prøver lige at se ham alligevel. Så kommer vores anden offensive midt, Villarcho også ind der. Og så har vi altså også Vadillo og Sisto inden der på kanterne. Så ja, vi simulerer kampen, og vi springer bare over. Og kampen ender 2-0 til os. Vadillo og Jorge Molina får scoret vores venstre midt. Vadillo der, eller højre midt er det. Kæmpe talent, og det er rigtig godt at se, at han får scoret der. Og så Jorge Molina, vores første angriber, for at score et mål der. Fulham bliver afslår altså vores tilbud her, og ja, så siger jeg bare, fuck it, det gider jeg sgu egentlig ikke gå mere op i. Så sender vi altså en forespørgsel afsted på Vitinho her, til, CSKA Moskva, og ja, vi sender os tilbud afsted på 5 millioner, og det her, det er jo så langt fra sikkert, at de vil sige ja til den, men vi prøver at bare lige for sjov at se, at det kunne altså være fint at signe en ekstra offensiv midt der. Så leger vi altså også vores unge talent, Dela Hoos, centerback ud der. Så jeg kommer ikke til at bruge så meget, så det er selvfølgelig fint nok. Vi sender også et kontrakttilbud afsted til Yusuf Poulsen der. 8.000 i løn, 4 år og stjernespiller som rolle i truppen. Og så får vi som forventet et afslag på vores tilbud her til Vitinho. Og jeg tænker, okay, vi prøver lige at se, om de vil måske sige imod, eller sige ja til tage imod tilbud på 7 mil der i stedet for. Og så kommer der så gode nyheder her. Yusuf Poulsen, han accepterer altså vores kontrakttilbud her. Hvilket er perfekt selvfølgelig, så vi går ind her, og selvfølgelig accepterer vi det. Så ja, endnu en spiller, endnu en angriber, vi får ind i klubben der, det er selvfølgelig perfekt. Selvfølgelig vores tilbud på Vitinho der, og så siger jeg bare, fuck it, det gider jeg ikke gå mere op i, sådan er det. Og så springer vi altså videre, vi skal altså have endnu en offensiv med, for vi har altså kun 2 lige nu. Og den ene regner altså med at sælge, så derfor går vi ind går vi altså ind og byder på Fekir her. De skal altså have 10 millioner for ham, står der. Men vi prøver altså lige at byde 5 mil. Og så sender vi vores anden offensiv midt der. Villarcho afsted, som vi altså overhovedet ikke kommer til at bruge den her sæson her. Så ja, de siger altså, det er for lavt til at starte med. Så vi prøver i stedet for at smide 6 millioner efter ham. Og Villarcho der, og ser vi, de siger til det. I stedet for Ole Bouillon der. Og det er transfertilbud. Det accepterer de altså, det er perfekt. Og så skal vi altså bare sende kontrakttilbud afsted til ham. Det kunne altså være fint at få signet ham en ekstra offensive midt i klubben der. Så må vi se, hvad de siger til det. Så sender vi altså næste startopstilling her.
Jeg nåede ikke at gå ind og få vist de der 10 sekunder der, som jeg plejer at gøre. Så i stedet for, så ser jeg altså et klip, der bliver repeated om og om igen, hvor det er, altså jeg er ved at skifte min venstre midt ud der. Men ja. Sådan ser jeg holdet altså ud her. To gode angriber, vi starter med, det er Brukovicia og Molina. Sergio Rodriguez tilbage i startopstillingen. Seyudo og starter ind igen. Og Vadillo får lov til at starte inden. Også igen, fordi han fik scoret i sidste kamp, selvfølgelig, så er det selvfølgelig fint nok. Og så går vi altså ind i næste kamp her mod Mallorca, eller mod Mallorca, som vi ved vil blive en utrolig svær kamp, for det er et af de sværeste hold i hele ligaen. Og vi vinder altså kampen 2-1, som vi kan se der. Sergio Rodriguez med to kasser, vores offensive midt der, det er så dejligt at se, at han får scoret nogle mål der også. Så ja. 2-1 ud mod Mallorca, det siger man sgu aldrig nej, det er rigtig godt. Ja, det er et rigtig godt resultat, synes jeg, mod et af ligaens største hold, der er selvfølgelig. Og så accepterer Fekir altså også vores kontrakttilbud. Så vi får så signet endnu et ungt talent, en offensiv midt der. Og så får vi altså tilbud på vores angriber, 30-årige angriber, Julie der. Nu har vi altså signet, Rukavicia, Josef Poulsen og Munir, så jeg regner altså ikke med at komme til at bruge ham, så derfor sælger vi ham også bare. Her er startopstillingen til vores anden ligekamp, vi skal i gang med her. Sidst du kommer ind og får lidt spiltid, der er Josef Poulsen og Munir får lov til at starte ind, og Pacheco er tilbage i startopstillingen også. Og det er altså mod, hvad fanden er det for et hold, det kan jeg ikke lige se, UE Lige Gustos eller andet. Totalt lortehold, og vi vinder altså også 5-1, og prøv at se det her. Sidst du får så det første mål i vores klub, det er perfekt. Rodriguez igen får scoret et mål, Pacheco får scoret et mål, og vores debutant Josef Poulsen derfor også har scoret to kasser i sin debut. Vores nyindkøb, det er så dejligt at se, at de nyindkøbte spillere får scoret og gør det godt. Så ja, 5-1 vinder vi der, altså, og det er jo bare perfekt. Vores anden sejr er ude af anden mulig her. Og så kommer transfer deadline day, altså. Og jeg er faktisk alt i alt totalt mere end tilfreds med de signings, vi har fået lavet indtil videre. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. De vi har fået lavet, det hold, vi har fået bygget op. Så derfor var der ikke rigtig mere at komme efter her til sidst. I løbet af de sidste 10 timer i transfervinduet, så vi skipper sådan set bare hurtigt igennem den. Intet der i hvert fald. Vi får lige hurtigt transfertilbud på vores højrebakstalent Piccini der. Vi har altså allerede to højrebaks i klubben, så derfor regner jeg sådan set heller ikke med, at vi kommer til at bruge ham overhovedet. Så ja, det var sådan set den sidste transfer, vi fik foretaget, og så her kan jeg allerede godt afsløre. Der er ikke mere, jeg har lyst til at kigge på. At spiller her, jeg synes som sagt alt i alt, det gik rigtig godt, det der transfervindue her, og jeg er tilfreds med de signings, vi har fået lavet, billige penge, til billige penge også mange af dem selvfølgelig. Så ja, men det er faktisk sjovt, fordi lige her med 3 timer tilbage, så får jeg sådan en lille sjov idé, kun for sjov, fordi at Dan måske ikke lige frem er den bedste målmand, så går vi altså ud og sender et lejetilbud i stedet på det, eller hvad hedder det, på Lindegård her, bare lige for at se, om det kunne være muligt, bare lige for sjov. Det kunne også være pissefedt, hvis vi kunne få ham. Prøv at tænke, hvor fedt det kunne være. Nå, nej, okay. Nope. Her er Manchester United, de afslår altså vores tilbud her. Så ja, med 2 timer tilbage, så gider vi egentlig ikke rigtig ud at gøre mere. Og således slutter transfervinduet altså. Så yes. Vi fortsætter selvfølgelig bare, at vi slapper med en hel masse kampe her. Og vi kommer altså ind i vores første kamp mod, eller ikke vores første kamp, men vores første kamp efter transfervinduet er det. Mod Sabadell her, vi kan se, at Josef Poulsen får lov til at starte ind igen. Pacheco sidste uge igen også, Rodriguez er med der også. Og så giver vi altså chancen til vores unge midterforsvar Bruno der. Og så har vi også Molina oppe i angrebet sammen med Josef Poulsen der. Så skal vi altså ind i kampen her, mod som sagt Sabadell FC. Og som altid, så skipper vi selvfølgelig bare, og vi vinder altså kampen 2-1. Jorge Molina og Dani Pacheco får scoret vores 2 mål, og det er jo bare perfekt. Så vi vinder altså 2-1 her. Og vi går så direkte ind i næste kamp. Vi kan se her, Jorge Molina får lov til at starte igen. Vi har så Rukavicia inde i stedet for her. Og Bruno er igen med i startopstillingen her på CV. Eller på, ja, centerbackpladsen. Vadillo ind på højre midten der. Vi har en ny CDM inden os. Og så har vi som sagt Rukavicia op i angrebet sammen med Jorge Molina. Og vores nyindkøbte talent Fekir her får altså også lov til at starte inden i den her kamp her. Debutant faktisk. Og vi vinder altså kampen 3-0. Josef Poulsen bliver skiftet ind og får scoret mål, og det er dejligt at se selvfølgelig. Og så vores to forsvarsspillere får også scoret, Alex Martinez og Bruno. Og Bruno var altså det unge forsvarsspiller, vi er inde i stedet for, for at få til at starte inden. Og det var selvfølgelig dejligt, at han får scoret. Så ja, så har vi altså igen Fekir får lov til at starte ind igen. Seyudo er klar på højre midten der, og så har vi altså Poulsen og Munir oppe i angrebet til at starte med. Og Ndumbo får altså også ligadebut for os her, vores
vores lejesven der, venstre midten der. Og vi taber altså desværre 2-0, men det var altså også mod Sporting Giron. Vi kan faktisk se, Munir kunne måske have bragt os ind i kampen igen ved at skubbe det straffespark til 1-1. Så man altså desværre brænder, men sådan er det. Kampen ender altså 2-0 til Sporting Giron, og det er altså vores første nederlag i hele karrieren indtil videre. Det er selvfølgelig okay. Det skal der også være plads til. Så ja, som I kan se her, her hvor startopstillingen til næste kamp. Sidst du er tilbage ind i startopstillingen igen. Rukavitsia og Giorgio Molina får lov til at starte op foran. Og ja. Det er altså mod, jeg tror det var Valladolid, altså en svær modstander også at få. Og vi får altså et godt 1-1 resultat her mod dem. Og Dani Pacheco får altså scoret. Så ja, det var sådan set det for den her episode her. Ja, igen, tusind tak fordi I så med alle sammen. Jeres support betyder så rigtig meget. Jeg vil også gerne sige mange tak for 3.500 subs, hvilket er altså rigtig fedt, vi har fået ramt. Så ja, andet end kan sige igen, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Igen, husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.